Og Claudia, denne her kaffe, du laver, er jo helt fantastisk. Jeg kunne jo drikke en spandevis af kaffen. Hvordan gør du? Ah, far, tak. Bare en kaffemaskine, men du skal ikke drikke for meget. Og jeg tager også gerne en kop mere. Den er virkelig god. Hvornår er det nu, at Emma vågner? Jeg kan virkelig ikke vente til at fortælle hende om vores overraskelse. Hun kommer til at glæde sig. Far, jeg har sagt, at hun ligger og sover deroppe. Hun vågner lige om lidt. Ej, jeg går op og henter hende. Jeg kan slet ikke vente. Åh, det er så spændende. Morfar, hvad laver du her? Hvorfor er du her så tidligt? Julian, Hanna, hvorfor er I her? Morfar, vi bor her. Vi må gerne være her. Vi er på vej i skole. Men hvad laver du her? Hvorfor er du på besøg om morgenen? I skal... jeg har... Kom, giv morfar et stort kram. Åh, hvor har jeg savnet det. Så dejligt. Ej, morfar, helt ærligt, du har ikke svaret på vores spørgsmål. Hvorfor er du her nu? Hvorfor er du kommet på besøg? Jo, altså, mormor og jeg, vi har tænkt os, at vi skulle invitere Emma ud på en shoppingtur i dag. Shoppingtur! Jeg vil også med! Ja, jeg vil også med, morfar. Det er da for fedt. Nej, altså, I skal i skole. Det er kun Emma, der må komme med, fordi hun går i børnehave. Så her, der er lidt penge til skoleboden. Så kan I også shoppe lidt i dag. Far, giver du børnene penge til skole? Det har jeg ikke sagt god for. Ah, morfar, tusind tak. Ja, tak, morfar. Vi ses senere. Hej, hej. Nu går jeg altså op og henter Emma. Jeg glæder mig sådan til at fortælle hende det. Hun bliver helt vild, min lille prinsesse. Og der ligger hun og sover. Hvor er hun sød. Og en masse legetøj. Så skal jeg bare lige gå forsigtigt. Hvad var nu det for en lyd? Ej, det er bare far, der er faldet over noget legetøj på Emmas værelse. Jeg gør det hele tiden selv. Der var legetøj. Au, mit knæ. Hvad sker der? Er det en tyv? Hvem er det, der er kommet ind? Overraskelse, Emma. Det er morfar. Morfar, hvad laver du her? Hvorfor er du på mit værelse om morgenen? Emma, mormor og jeg, vi inviterer dig på shoppetur i dag. Rigtig hygge med os tre. Hey, men morfar, du vækkede mig lige. Jeg drømte lige at spiste kager og svømmede i saftevand. Jeg troede, du ville blive mere glad for at skulle på tur med mormor og jeg. Kom, lad os gå nedenunder. Så, Emma, nu skal du på tur med mormor og morfar. Hyg dig nu, og sørg nu for at opføre det ordentligt, ikke? Og hun opfører sig da altid ordentligt, min lille øjesten. Ja, er det nu sjovt? Hej hej, og god fornøjelse. Vi ses senere. Og jeg håber godt nok, at Emma opfører sig ordentligt. Hun kan jo godt være lidt en håndfuld for dem nogle gange. Halløj alle sammen. Min faste følger her er Max the Max, og jeg er klar med en YouTube-challenge. Og det ser godt ud. Jeg filmer nu. Du kører bare. Godt. Så i dag skal vi lave YouTube-challenge med 5 minutter shopping-challenge. Alt, hvad jeg rører ved, må jeg få i 5 minutter. Åh, det er jo Max, der er derovre. Ja, det er Max. Jeg tror, han filmer. Du skal ikke forstyrre ham, Emma. Max, Max, hej, det er Emma. Hvad laver du her? Emma, hvad laver du? Eller, altså, jeg filmer til min YouTube-challenge, altså min YouTube-kanal. Max, hvorfor er du ikke i skole? Skal det her med på videoen, eller skal jeg skære det ud? Bare stop videoen et øjeblik. Emma, jeg skal ikke i skole. Jeg har privatlærer på. Flyt dig lidt, jeg filmer. Jamen, hvad laver du, Max? Hvad er det for en 5 minutters udfordring? Emma, lad nu lige Max få lavet sin video i sig selv. Han har travlt. Ja, Emma, jeg har travlt. Jeg må få alt det, jeg køber. Jeg må købe alt det, som jeg peger på i 5 minutter. Jeg skal bare røre ved det. Jeg er klar til at filme videre, når du er chef. Mamma, morfar, jeg vil også lave 5 minutters udfordring. Ligesom Max. Det er da sejt.
Ja, det kan vi da godt lade hende lege, skat. Ja, skat. Lille Emma, går du bare i gang. Jubi, okay. Hvor bliver det spændende. Jeg glæder mig helt vildt. Mormor, sætter du lige et ur, så vi ved, hvornår tiden er gået? Godt, chef. Jeg filmer igen. Du kører bare videre. Mormor, du skal sætte uret til 5 minutter, så jeg ved, hvornår at jeg ikke må købe flere ting. Okay, lille Emma, det skal jeg nok gøre. Sådan, nu starter det 5 minutter. Jeg kan jo nå alt i hele verden. Kan jeg hjælpe jer? Har I brug for hjælp med noget? Nej, ikke rigtigt. Jeg har mega travlt. Jeg skal finde alle de ting, jeg gerne vil købe. Den her cykel, den er flot og rød. Den vil jeg gerne have. Emma, det er kun en leg, ikke? Det ved du godt. Og det her skateboard, det skal jeg også have. Og jeg glæder mig til at vise det. Det er meget flottere end Julians skateboard. Skat, jeg er ikke sikker på, at hun har forstået, at det kun er en leg. Nej, det ved Emma godt. Hun ved da godt, at vi køber alting til hende. Skal jeg have rulleskøjter, eller hvad skal jeg mere have? Jeg kan slet ikke beslutte mig. Det er så fantastisk. Skal I have flere ting, eller... Nej, det er mit barnebarn leger bare. Vi skal ikke have noget rigtigt. Håber jeg. Okay, er der nogle andre steder, jeg også kan gå hen og finde noget? Ja, du kan jo gå over på den anden side i butikken ved siden af. Ja, det vil jeg gøre. Det er fantastisk. Legetøjsbutik! Goddag og velkommen til legetøjsbutikken. Hvad kan jeg hjælpe med? Ikke noget. Mit barnebarn leger bare. Vi går rundt og rører ved legetøj. Der er så meget. Den her løbecykel, det har jeg altid ønsket mig. Emma, du fik jo sådan en til jul. Hvad skal du med en til? Det er lige meget. Jeg må jo få alt, hvad jeg peger på. Så det skal jeg have. Hvad skal jeg mere vælge? Denne her klapvogn, den matcher mit hår, den matcher min rygsæk, den er fantastisk. Også selvom jeg aldrig får brugt den, jeg skal have den, den er min. Og det går lidt over gevind, det her. Nu Emma ved godt, det er en leg. Vi køber ikke alt det til hende, vel skat? Nej. Og det her til sandkassen, og den, det ved jeg ikke. Jeg skal have den, den er min. Og den her har jeg en anden farve, men lige meget, den er min. Og hvor meget tid har jeg tilbage nu, mormor? Så er tiden gået, Emma. Du kan ikke nå mere. Ja, så stopper vi lejen. Og nu skal vi hjem. Nej, et øjeblik. Jeg skal lige sige til damen, du skal bare sende det hele til Smiths familiens hus. Okay, jamen det skal jeg da nok have gjort. Morfar? Eller far? Hvad der er galt? Jeg har brug for kaffe. Claudia, giv mig kaffe nu. Det var hårdt at være på tur med Emma. Emma, havde du en god tur? Var det sjovt at være ude med mormor og morfar? Ja, det var fantastisk. Jeg lavede 5 minutters udfordring, og lige om lidt kommer der en masse ting, som vi har købt. Alle de ting, jeg rørte ved i butikken, måtte jeg få. Hvad for noget? Hvad er det for nogle ting, vi skal have? Vi har da ikke plads til flere ting. Det er bare en leg, Claudia. Tag det nu roligt. Det ringer på døren. Det er sikkert mine pakker, der kommer. Jeg åbner. Er det her, der er bestilt en masse pakker til Smiths-familien? Vi har altså ikke bestilt nogen pakker. Jeg ved ikke helt, hvad det drejer sig om. Hvor kommer de fra? De kommer ned fra shoppingcenteret, og den samlede regning lyder på 21.327 kroner og 50 øre. Det kan vi da ikke betale, skat. Nej, det kan vi altså. Det er ikke os, der har købt det. Det vil vi altså ikke købe. Det var bare en leg. Hvad? Nej, det er da alle mine ting. Bær dem nu indenfor. Jeg har jo valgt dem. Nej, beklager jeg. Vi kan altså ikke tage imod tingene. Vi vil ikke betale for dem alligevel. De skal tilbage til shoppingcenteret. Okay, men det er helt i orden. Det sker faktisk oftere, end du skulle tro. De der YouTube-udfordringer får folk til at købe helt amok. Nå, videre til næste leverance. Ha' en god dag. Tak i lige måde. Hej hej. Nej, jeg har jo valgt alle de ting, fordi jeg ønsker mig dem. Undskyld, Emma. Jeg troede, du vidste, at det bare var en leg. Vi kan jo altså ikke købe alt i butikken, som du peger på. Emma, tag det nu roligt. Du har jo en masse legetøj, du kan lege med. Det var bare for sjov. Børnene på YouTube, de køber heller ikke alle de ting, de peger på. Men Max har da købt alle tingene, det er jeg da helt sikker på.
Ja, men Max er også meget forkælet, lille skat. Det ved du godt. Ja, og ved du hvad? Vi har jo haft en fantastisk udflugt sammen og hygget os. Jeg har i hvert fald nydt turen med dig. Kom her op på skødet, Emma. Morfar, okay. Men jeg havde også en hyggelig tur med jer, men jeg ville bare virkelig gerne have de ting. Men heldigvis har jeg været sammen med jer. Og tusind tak for den rigtig gode tur, vi havde. Jeg håber, vi kan tage en shoppingtur en anden gang. Hanna, det er tid til at stå op nu, skat. Åh, mor. Bare 5 minutter mere. Jeg er så træt. Okay, men du skal altså snart til at stå op, for du skal i skole i dag, ikke? Husk det nu. Jeg går ned og laver morgenmad. Hvad? Hanna, helt ærligt, det kan du da ikke gøre igen. Du gør det hele tiden. Hvad? Emma, godmorgen. Sover lidt ekstra, eller hvad? Jeg forstår ikke, hvad der er problemet. Du har altid den samme heste-t-shirt på. Jeg synes, du skal tage noget andet tøj på. Du har lige købt nyt tøj. Men jeg kan godt lide min heste-t-shirt, og jeg har 4 af dem. Jeg kan ikke... Mor, bak mig lige op i det her. Hanna skal til at gå med noget af alt det pæne tøj. Jeg må give Emma ret. Du har jo lige fået en masse nyt tøj. Måske skulle du prøve noget af det. Hvad? Synes jeg, at jeg skal begynde at gå i noget andet tøj? Nå, men jeg kan da godt gå op lige og prøve at kigge. Det er da meget flot. Meget farverigt. Og så med grønt sløjfe i håret. Jeg glæder mig til at se, hvad dem i skolen synes om det. Og hvad fint man tænker om det. Hey, hvad siger I til det her? Ah, det er meget, meget bedre, Hanna. Synes du virkelig? Skulle jeg tage det på i skole? Ja, det bliver vildt fedt. Det er det bedste tøj nogensinde. Det er meget pænere end heste-t-shirten. Ja, Hanna, du ser ret fin ud i det der tøj. Jeg kan godt lide det. Okay, jeg skal skynde mig i skole nu. Jeg har brugt alt tiden på at klæde om. Hej, hej. Nu bliver det spændende at se, hvad de andre synes om mit tøj. Hey, Becca, skal vi ikke til at gå ovenpå? Nej, jeg venter lige på Ricardo. Han kommer lige om lidt. Han plejer altid at være her nu. Der er han. Han kommer nu. Hey, Pia, hvad så? Godmorgen. Kører det for jer? Ja, klar. Godmorgen. Hvem er du? Kender vi hinanden? Ja, det er Hanna. Hej. Kan du ikke kende mig? Jo, Hanna, det kan jeg da godt. Du har bare noget anderledes tøj på, og jeg forstår ikke, hvorfor du lige har været her, og så skifter tøj. Hvad? Lige skifter tøj? Jeg har da ikke skiftet tøj. Og jeg er først lige kommet. Okay. Jeg er ellers ret sikker på, at jeg lige har sagt godmorgen til dig for et øjeblik siden, men... Okay. Vi ses derop. Vi kommer lige om lidt. Becca, der er noget mærkeligt med Hanna her. Hvorfor kommer hun ned i noget andet tøj lige pludselig? Det var da en lidt mærkelig opførsel fra pigerne. Jeg ved det ikke. Du kan bare komme op. Nå, jeg må hellere gå videre op. Jeg går op ad trappen. Vi ses senere. Okay, det var bare vildt underligt, det der. Ja, det var lidt skørt. Kan jeg vide, hvorfor hun bare skiftede tøj midt i det hele? Hun har jo lige været her, og så gik ovenpå. Piger, de skal hele tiden have nyt tøj på. Det er så kompliceret. Tidlo, godmorgen, Philip. Hvad? Hanna? Hvordan kom du bag ved mig lige pludselig? Hvad mener du, jeg er lige kommet? Hvad synes du om mit nye tøj? Det er flot. Kom og få et kram. Kan jeg vide, hvem det så var, jeg kyssede lige før? Eller kan hun være 2 steder på en gang? Hej, kusine. Hvor er det dejligt at se, at du har taget imod mit gode råd og skiftet tøj. Du så lidt kedelig ud tidligere. Hvad mener du med gode råd? Jeg er lige kommet, og jeg har altså købt det her tøj sidste uge. Ja, yeah, whatever. Det er godt, men du burde få det her hver dag, i stedet for den kedelige hestetrøje. Jeg synes godt nok, de andre opfører sig underligt i dag. Det er ligesom om, at de tror, jeg allerede er kommet. Hanna, er du okay? Du ser sådan lidt mut ud i dag. Nej, det er bare... Jeg ved ikke. Godmorgen, børn.
Så er det tid til yndlingstimen matematik, og i dag skal vi lave nogle særlige ting. Jeg kan se, at vi har en ny elev i dag. Goddag. Det er her Hanna Schmidt plejer at sidde. Jeg er Hanna Schmidt. Ja, hold nu op, jeg har bare taget nyt tøj på i dag. Åh, selvfølgelig er du Hanna Schmidt. Nu kan jeg godt genkende dig. Planen går lige som den skal. Og Hanna ved ingenting, og der er ingen af de andre, der har opdaget det. Åh, jeg er så træt af Hanna Schmidt. Hvordan skulle vi komme af med hende? Jeg har fået en idé. Den er genial. Jeg har fundet fat i den her t-shirt. Den er ligesom Hannas. Tag den på. Sådan. Nu ligner du Hanna fuldstændig. Næsten. Jeg skal lige ordne håret en gang. Sådan. Ja, nu ligner du Hanna. Ej, jeg gider altså ikke at ligne Hanna. Det er bare et øjeblik. Nu skal vi bare have Hanna ud af skolen, så vi slipper for hende. Åh, oh, så. Nu kommer de første af hendes venner. Det er første prøve. Prøv at se, om du kan snyde dem. Godmorgen, Hanna. Du er da godt nok tidligt i dag. Ja, jeg tog lige en tidligere bus, end jeg plejer. Godmorgen, venner. Jeg går videre ovenpå. Vi ses. Det var da mærkeligt. Hanna plejer da ikke at komme så tidligt. Godmorgen, Hanna. Dejligt at se. Hej, Philip. Godmorgen, skat. Vi ses senere. Jeg skal lige på toilettet. Klamt. Nå, det virkede det. Han opdagede ingenting. Så er det mandag, og jeg skal lige gøre mandagstingene klar. Godmorgen, frøken sekretær. Hanna, godmorgen. Dejlig vejr i dag. Hvad kan jeg hjælpe dig med? Jeg skal skrives ud af skolen. Gider du gøre papirerne klar? Hvad? Forlader du skolen? Men hvorfor? Skal du flytte? Jeg kommer da til at savne dig helt vildt. Åh, kusine, tager nu noget andet tøj på end den heste t-shirt. Den er kedelig. Den klæder dig overhovedet ikke. Ja, det skal jeg nok. Vi ses, kusine. Åh, men hvorfor forlader Hanna skolen? Jeg forstår det ikke. Hun er en af vores bedste elever, og så vil hun pludselig flytte. Er hun ikke glad? Bliver hun mobbet? Skal hun flytte? Nå. Men nu hvor jeg har fået styr på, hvem du er, Hanna, kommer du så ikke op og præsentere lektierne for de andre? Jo, det kan jeg sagtens, herr lærer. Men for jeg kan skrive Hanna ud af skolen, så er jeg jo nødt til at vide, hvad dag hun skal stoppe. Og jeg vil hellere lige banke på. Kom ind. Fru sekretær, kom indenfor. Hvad kan jeg hjælpe dig med? Jeg skal faktisk have fat i Hanna Schmidt. Er hun herinde? I Hanna Schmidt? Jamen, det er jo mig. Hvad skal du med mig? Åh, Hanna, jeg skal bare høre, hvad dag du stopper i skolen, så jeg kan udfylde papirerne. Vi kommer sådan til at savne dig. Men jeg bliver nødt til at have datoen. Hvad? Skal jeg stoppe i skolen? Men hvorfor? Jeg elsker den her skole. Jeg har slet ikke lyst til at stoppe. Det ved jeg da ikke. Åh, men Hanna, du behøver ikke at stoppe. Bliv i skolen, hvis du vil. Men du sagde lige før til mig, at du gerne ville stoppe. Hvorfor gjorde du det? Jeg har ikke sagt noget til nogen. Jeg er lige kommet. Hvorfor tror alle, at jeg har været her før? Det giver slet ikke nogen mening. Jeg vil blive i skolen. Godt. Jamen, så går jeg ud og makulerer de papirer. Det var dejligt. Jeg er glad for, at du bliver. Ha, sådan. Nu slipper vi af med Hanna Schmidt. Godt fundet på, kammerat. Yes. Vi er de bedste. Hvor bliver Steve af? Han sagde, han ville komme nu. Ej, når man lige har brug for ham, så kommer han selvfølgelig ikke. Steve, kom nu og skynd dig og vær stille. Det er vigtigt. Hvor bliver Steve af? Han sagde, han ville komme nu. Det er så virkelig vigtigt, at han når at komme. Hanna, hvad sker der? Hvorfor har I så travlt? Jeg tror bare, vi skulle have en afslappende aften herhjemme. Philip, jeg har ikke tid til at forklare lige nu. Vi skal bare have Steve til at komme lige med det samme. Og det er meget vigtigt, at han kommer nu. Ja, det er vildt vigtigt. Det er bare typisk, han kommer for sent, når det er så vigtigt, han kommer. Hej venner, nu er jeg her. Steve, jeg sagde, du skulle være stille. Du må da ikke bruge ringeklokken. Okay, undskyld. Jeg snuppede lige en is på vejen, det er derfor, jeg blev lidt forsinket. Har du spist is uden mig, Steve? Helt ærligt, det kan du da ikke være bekendt.
Nå, nu er du da kommet i det mindste. Steve er kommet. Så, hvad så nu? Kom, alle sammen, ind på mit værelse. Skynd jer, skynd jer. Vi skal holde et hastemøde. Hanna, kan du ikke forklare mig, hvad der er, der sker? Jeg bliver helt bekymret. Ja, kom så. Alle sammen ind på Hannas værelse. Det skal være lige nu. Skynd jer. Okay, nu hvor vi er på dit værelse, Hanna, vil du så være sød og forklare os, hvad det er, der foregår? Philip, det er bare... Vi bliver nødt til at finde ud af, hvad vi skal gøre. Skal vi gemme os, eller skal vi forlade huset? Det er de eneste to muligheder, vi har. Ja, Hanna, jeg tror, vi bliver nødt til at forlade huset. Vi kan ikke være her længere. Måske 2 uger, og så komme tilbage og se, hvad der sker. Ja, du har ret, Julian. 2 uger. Vi forlader huset i 2 uger, og så kommer vi tilbage. Det er den eneste løsning. Hvad har I lavet? Er I problemer eller et eller andet? Fortæl mig dog om det. Hvorfor skal I ud af huset? I må gerne være hos mig i 2 uger, hvis det er. Åh, tak, Steve. Du er en guttermand. Det vil vi gerne. Vi bliver hos Steve, Hanna. Vi flytter ind hos Steve. Kom. Vi skal skynde os og komme ud af huset, inden far han vågner. Åh, hvis far vågner, så laver han... Og så laver han spejlæg. Hvad er du? Hvad er klokken? Det er mange. Jeg er oppe. Jeg skal lave spejlæg. Spejlæg til ungerne, de elsker det. Ej, det er for det bedste mad. De ved, de bliver så glade for det. Og de har venner på besøg. Jeg må hellere også lave spejlæg til dem. Og Claudia og Emma kommer hjem lige om lidt. De skal da også have spejlæg. Nej, Anna, vågen. Hanna, hvad gør vi? Nej, nu skal vi spise spejlæg igen. Hvad er der galt med spejlæg, Hanna? Julian, det er da ikke noget problem. Spejlæg, er det okay? Ja, jeg kan godt lide spejlæg. Jeg vil gerne have spejlæg. Jeg kan ikke se, hvad problemet er. Nej, men når I har spist spejlæg hver eneste dag, så er det for meget. Hanna, Julian, jeres spejlæg er klar. Kom ned, inden de bliver kolde. Skynd jer. Jeg kommer salt på. Nej, hvad skal vi gøre? Hanna, find på et eller andet. Red mig. Så børn, kommer I ned? Jeg har lavet spejlæg til jer. Jeres yndlingsmad. Kom, de er lavet med kærlighed. Far, der er noget, jeg bliver nødt til at fortælle dig. Nej, Hanna, du må ikke fortælle det. Du knuser hans hjerte. Lad nu være. Jeg er nødt til det, Julian. Far, jeg ved godt, at du gør det for at gøre os glade, men vi kan virkelig ikke lide dine spejlæg. Altså slet ikke. Hvad? Kan I ikke lide mine spejlæg? Og her gik jeg og troede, at jeg virkelig kunne gøre jer glade med at lave dem. Nej, jeg er blevet snydt. Far, undskyld. Men kan vi ikke gøre noget andet? Gå ud og spise. Prøv noget nyt. Bare ikke spejlæg. Jeg vil gerne have spejlæg. Godt. Endelig en, der støtter mig. Tak, Steve. Det vil jeg huske. Jeg kan også godt lide spejlæg. Jeg vil gerne have et spejlæg med. Ej, okay. Hvor meget hjælp er det lige? Helt ærligt. Det hjalp overhovedet ikke, Philip. Ej, far, kan vi ikke gå ud og spise? Lad os prøve noget nyt. Jeg betaler ikke for mad, når der er spejlæg i huset. Far, vi kan bruge vores... Julian og jeg kan betale med vores lommepenge. Anna, jeg vil altså ikke bruge mine lommepenge på det her. Vil du hellere have spejlæg, Julian? Ja. Vi kan tage ud og spise på sådan en ny restaurant, der lige har åbnet byen. Jeg har lige læst om det på nettet. Er det her, der skulle være en restaurant, Philip? Det ser lidt tomt ud, synes jeg. Det var her, jeg havde læst om det, men jo, det ser da lidt tomt ud. Og der er heller ikke stole nok til os alle sammen. Måske skulle vi gå igen? Nej, nu er vi kommet. Så kan vi lige så godt lære, at fars spejlæg er bedst. Lad os sætte os ned. Ja, lad os sætte os ned. Jeg kunne virkelig godt tænke mig at få noget andet end spejlæg. Jeg er så træt af spejlæg. Hallo? Hvorfor er der ikke engang nogen plads til mig? Det er da unfair, det er mig, der skal stå op. Det var mig, der fik ideen med, at vi skulle ud og spise. Slap nu af, Julian. Du kan da sagtens stå op. Så slemt er det heller ikke. Ja, Julian. Du kan godt stå op. Det er os andre, der skal sidde ned. Det er hårdt arbejde, det her. Men jeg undrer mig over, hvorfor der kun er ketchup og pølser på dåse og brød. Der er heller ikke nogen tjener. Lad os se, om ikke der kommer en lige om lidt. Må vi lige sidde stille og vente. Giv det en chance. Jeg tjekker lige, hvad der står på Trustpilot. Hvad der er blevet skrevet af anmeldelser.
Åh nej, det er kun dårlige. De har kun fået én stjerne og dårlige anmeldelser. Nej, Hanna, det er jo værre end spejlekser, og vi kan da ikke spise på en restaurant, der har så dårlige anmeldelser. Det betyder, at de laver dårlig mad jo. Altså lad os nu lige give det en chance, ikke? Der er tit, at folk skriver noget, der slet ikke passer. Goddag. Hvad skulle det være? Åh nej, det er store Julians mor. Åh, hun er så sur. Nu bliver det rigtig skidt, det her. Kom nu, se hvad det skulle være. I har lige forstyrret mig midt i min pause. Åh, det bliver så godt, det her. De vil altid spise min spejlæg efter det. Vi kunne godt tænke os at få noget frokost. Frokost? Pff, ja, okay, fint. Jeg henter den nu. Det kommer til at tage lidt tid. Åh nej, det er Julians mor. Store Julian, hvad nu hvis han er her, så kommer han bare ind og mobber mig. Slap nu af, børn. Det bliver sikkert fint, det her. Sæt jer ned. Vend på maden. Giv det en chance, ikke? Og så tager vi hjem og spiser min spejlæg bagefter. Nej, jeg vil ikke have spejlæg, far. Åh, jeg håber, maden er god her. Det håber jeg godt nok også. Åh, alle mine lommepenge, der bliver brugt på det. Så, nu kommer maden ind. Hvad er det for noget mad? Det ser da vildt underligt ud. Sådan noget kan man da ikke spise. Altså, er det der salaten? Det ligner bare blomster. Ja, der er salat, I kan spise. Ja, det er altså ikke salat, det der. Jeg så blomsterne stå udenfor lige før. Jeg er ikke sikker på, at det er blomster, man kan spise. Jeg spiser dem ikke. Så må du være sulten. Det er det, der er på restauranten. Så har vi også komave. Det lyder skidt, det her. Så kan børnene få en lærerstreg, kan de. Ja, komave med salt på. Gamle popcorn, 2 uger gamle. Pølser på dåse. Og vores specialitet, pizza med vandmelon. Pizza med vandmelon? Det kan man da ikke. Altså, vandmelon er ikke engang skåret ud. Ej, hvor er det bare det mærkeligste mad nogensinde. Hvis man kan lave pizza med ananas, kan man vel også lave pizza med vandmelon. Værsgo, spis. Hold op med at brokke. Jeg er træt af at have sure kunder. Åh, hun er mega sur. Det er vildt underligt, det her. Nå, men jeg vil i hvert fald hellere have det her en spejlæg. Ja, hvad er det, der er at drikke? Er det æblejuice? Nej, det er rødbede og ingefærjuice. Dejlig frisk og sundt. Kom så, spis. Åh, far, måske skulle vi bare spise spejlæg i stedet for. Nej, nu bliver vi her, unger. Jeg tager et stykke af pizzaen. Den ser da okay ud. Hvad nu åbne? Okay, jeg tager popcornene. Popcorn bliver jo aldrig for gamle. Det gør ikke skade. Au, min mave. Jeg tror, de er for gamle, de her popcorn. Nej, Steve, er du okay? Vi bliver altså nødt til at tage afsted, far. Den pizza var godt nok også klam. Kom, unger, vi går hjem. Jeg laver spejlæg til jer i stedet for. Ja, vi går herfra. Det kan jeg simpelthen ikke. Og så vil jeg hellere have spejlæg, men... Far, kan vi ikke bestille en pizza i aften? Jeg har virkelig brug for noget andet end spejlæg nu. Bare lige for den her en gang, så kan vi få spejlæg igen i morgen. Jeg bliver nødt til at skrive en dårlig anmeldelse af det her. Andre skal da vide, at det slet ikke går godt. Dårligste restaurant i hele Playmobil by. Yay, mor, jeg skal i børnehave i dag. Det bliver så fedt. Jeg glæder mig. Ja, det er godt, Emma, men vær lidt stille, så du ikke vækker Julian. Han ligger stadig og sover. Det er okay, mor. Jeg er vågen. Mor, jeg har det ikke så godt. Jeg tror ikke, jeg skal i skole i dag. Det er fint, Julian. Du bliver bare hjemme sammen med mig. Hvad? Hvad? Bliv hjemme? Bare sådan? Er du min mor, eller hvad sker der? Det plejer du da ikke at sige ja til. Hvor fedt. Hvorfor må han bare blive hjemme de dage, hvor han beder om det? Du lader aldrig mig blive hjemme, bare fordi jeg siger, jeg ikke vil børnehave. Tusind tak, hvor det bliver så fedt. Jeg skal bare spille på min tablet, jeg skal se tv og spille fodbold. Jeg glæder mig mega meget. Ja, Julian, det er fint, men ved du hvad? Vi to, vi skal bare hygge hele dagen i dag. Det bliver så godt, og det er dejligt, at du er så glad for det, men dine lærer skulle jo bare holde møde i dag. Okay. Men altså, jeg er glad for det alligevel, mor. Det er dejligt at kunne blive hjemme og lave lige, hvad jeg vil. Ej, altså... Men jeg troede, det var mig, der skulle have en særlig dag med alt det sjove, jeg skulle lave i børnehaven. Ja, det er rigtigt, Emma. Du skal i børnehave. Jeg skal ned og lave morgenmad til dig. Julie, du bliver hjemme med mig i dag. Men bliv hjemme sammen med mor, så skal jeg bare lave mad.
Og jeg skal i børnehave, det bliver så fedt med alt det nye, jeg skal prøve i dag. Ej, hvad er nu det for noget? At Emma skal lave noget nyt i børnehaven i dag, og jeg skal bare lave mad med mor, eller gøre rent, eller et eller andet kedeligt mor-ting. Og måske kan jeg komme med. Mor, jeg kom til at tænke på, at nu hvor jeg er sådan... Ja, hvad er der, Julian? Hvad vil du spørge om? Om det er bare fordi, at jeg kunne godt tænke mig at følge Emma i børnehave i dag. Hvad pynser han på? Jo, altså fordi nu hvor jeg er en storbror og sådan noget, jeg tænkte, så kunne jeg lige så godt følge hende i børnehave. Så kunne du slappe af. Åh, det er virkelig sødt af dig, Julian. Jeg trænger også lidt til sådan lidt alenetid til lige at hvile mig lidt. Mor, han har sikkert et eller andet for. Du skal ikke bare... Han snyder dig. Han snyder os. Han må ikke følge mig i børnehave. Han stjæler bare det sjove i børnehaven. Ej, Emma, hold nu op. Jeg laver din madpakke, og så følger Julian dig i børnehave. Det bliver da helt fint. Yes, jeg slipper for alene dag med mor. Jeg skal bare i børnehaven og se det der sjove, Emma snakker om. Julian, jeg ved, at du pynser på noget, og du kan lige våge på og snyde dig til det. Emma, jeg er den store, jeg bestemmer, at det bliver så godt. Du følger med mig. Og jeg skal bare lege i dag. Var det fedt ikke at skulle i skole, og så skal jeg underkøbet i børnehaven. Ej, nu bliver det bare sikkert slet ikke så sjovt at være i børnehaven, når Julian skal med. Hallo alle sammen, nu er jeg her. Julian er tilbage. Hvad så? Rutsjebane! Og Julian, nej, hvad laver han her? Han kommer sikkert og stjæler vores rutsjebane. Åh, en mega fed rutsjebane, den havde der, var der da ikke, da jeg gik i børnehave. Hvor er den sej? Julian, den er altså til os. Åh, det gjorde lidt ondt, det er landet. Ej, frøken Bridget voksen. Hej Julian. Hvad laver du her? Det er da længe siden, vi har set dig i børnehaven. Velkommen tilbage. Ja, frøken Bridget, jeg vil bare følge Emma i børnehaver. Nej, frøken Bridget, han prøver at stjæle vores legetøj. Det var det, jeg prøvede at sige til dig lige før. Hej Julian, det er da hyggeligt, at du er her. Har du lyst til at blive her lidt? Det er så længe siden, vi har set dig sidst. Går det godt i skolen? Ja, det går fint, frøken Bridget. Jeg tænkte på, skulle jeg ikke lige teste den der rutsjebane for børnene? Du ved, jeg er jo stor. Nej, han skal ikke prøve den, han har bare tænkt sig at stjæle den. Åh nej, og så er han meget større end os. Åh, hvor er det bare den fedeste rutsjebane helt op fra første sal og så herned til og ender i sådan et stort kuglebad. Jeg er vild med den. Julian, du får ikke lov at prøve den mere end én gang, jeg siger det bare. Ja, ja, Emma, det er fint. Er I klar? Nu kommer jeg. Woo! Øj. Fedt, og lander lige ned i bablerne hernede. Åh, jeg er fan. Det er fint, Julian, at du prøver den for børnene. Altså, du sikrer den? Ja, jeg skal lige sikre, at den ikke er farlig, jo. Jeg tror, jeg lige skal prøve den et par gange mere, bare for at være sikker. Okay, Julian, det er fint. Altså, jeg er glad for, at du sådan tager ansvar for de små børns sikkerhed. Frickin' Bridget, han snyder os. Åh, jeg hader storebrødre. Flyt dig, Emma. Jeg skal lige prøve den. Store Julian er tilbage i børnehaven, og jeg har visse privilegier. Nej! Hvor er det bare unfair? Undskyld mig. Jeg skal lige forbi. Her kommer jeg op til rutsjebanen. Den skal nok testes mindst 100 gange i dag. Ej, det går simpelthen. Jeg synes, det er for galt det her. Jeg gider ikke at være med mere, Julian. Jeg synes, du er dum. Det kan godt være, Emma, men det er mig, der står heroppe og skal til at rutsje. Vi ses dernede. Åh, hvad er det bare unfair. Så skal vi bare sidde her. For vi kan ikke engang være oppe i kuglebadet, når han hele tiden rutsjer ned. Woohoo! Sådan! Åh, det er så fedt. Verdens bedste dag. Bare lege i børnehaven. Tag de små børns rutsjebane. Julian, kan jeg lige snakke med dig et øjeblik? Frank Bridget, altså jeg mener ikke tage deres legetøj. Jeg mener bare, jeg vil lige teste den et par gange. Jamen, Julian, det har jeg slet ikke noget med det, jeg gør. Det er bare, fordi jeg skal lige ud 10 minutter. Jeg tænkte på, om, altså, kunne du ikke lige holde øje med de små børn? Jeg tænker, du går jo i skole. Det kan jeg sagtens. Og jeg skal nok holde øje med de små poder. Gå du trygt, frøken Bridget. Åh, tak, Julian. Det er dejligt, du er blevet så stor og moden. Det må være, fordi du startede i skole. Ja, jeg er mega moden. Så, rollinger, det er mig, der styrer. I bliver bare siddende der på gulvet. Nej, Julian, det er totalt unfair. Det gider jeg altså ikke at være med til.
Emma og I andre, smut ind i gymnastiksalen. Jeg skal lige teste den her rutsjebane et par gange mere. Der er ikke plads til jer herinde. Øv, hvor irriterende, og han er den største, så han bestemmer. Kom gutter, vi går. Vi skal ind og lægge en plan. Det kan vi simpelthen ikke finde os i det her. Åh, det er livet. Måske skulle jeg blive voksen i børnehaven. Så kunne jeg altid bestemme sådan her over de små børn. Okay, gutter. Vi bliver nødt til at lægge en plan. Jeg bliver nødt til at få den rutsjebane væk fra Julian. Det går simpelthen ikke, det her. Er I med mig? Han er jo ikke i morgen, og så får vi den jo igen. Kan vi ikke bare sådan ligesom ignorere det i dag? Ja, altså, Emma, jeg ved godt, at Julian er irriterende. Men altså, lad det nu bare være, ikke? Hvad? Nej, det kan vi da overhovedet ikke. Jeg har lagt en plan, og den skal vi følge, fordi jeg vil af med Julian. Okay, Mike, du skal være politibetjent, og så... Hvad sker der? Sover han, eller? Okay, Mike, så gør vi det endnu nemmere her, mens han sover. Så bliver det meget nemmere. Du er politibetjent. Jeg er politibetjent. Sir Mike, Sheriff Mike, til tjeneste. Okay, er du klar? Har du de der håndjern, vi plejer at lege med? Vi skal gøre det nu, inden han vågner. Kom! Hvor er det sjovt, han ligger og sover. Han opdager slet ikke, hvad vi har gang i. Mike, skynd dig nu, inden han vågner. Hvad sker der? Hvad er det for noget på mine hænder? Hallo? Er der nogen der? Jeg kan slet ikke se noget. Hvad er det? Har jeg håndjern på? Hvorfor? Hvad sker der? Mike, eller hvad hedder det, Julian? Du er anholdt. Børnepolitiet har anholdt dig, fordi du har stjålet vores legetøj. Ja, du er anholdt. Du kan lige så godt glemme det, at lege med vores rutsjebane. Ja, og det er mig, der er sheriffen, og jeg har anholdt dig. Har vi et fængsel? Hvor skal vi komme om hen? Jeg har en idé. Kom, lad os følge med mig. Her, Julian. Nu har vi snakket sammen og valgt din straf, og du skal rutsje ned ad rutsjebanen med håndjern på. Og vi har fjernet kuglebadet. Ja, så du får en mega hård landing. Nej, Emma, det kan du da ikke mene. Det gør mega ondt, hvis jeg lander så. Emma, ej, jeg har noget. Ingen noget for dem, der stjæler børnenes legetøj. Afsted med dig. Nej, Emma, jeg tør ikke. Det kommer til at gøre ondt. Afsted, Julian, så kan du lære det. Du må ikke stjæle vores legetøj. Åh, hjælp! Hej, Julian, så kan du lære det. Man stjæler ikke fra de små børn i børnehaven. Hvad sker der her? Julian, hvorfor ligger du der på gulvet? Nej. Frøken Bridget er tilbage. Nu afslører Julian os, og vi får bare ikke lov at lave noget sjovt. Frøken Bridget, hvordan sker nu? Frøken Bridget, det hele er min skyld. Alt hvad han siger er løgn, det er... Hvad? Din skyld? Julian, du bliver nødt til at forklare det her. Hvorfor ligger du her og ruder rundt på gulvet, og har fjernet boblebadet? Det er mega farligt. Du ved, jeg vil teste rutsjebanen, og jeg vil bare prøve at teste den i forskellige scenarier, og jeg kan i hvert fald sige, at børnene skal ikke prøve den, mens de har håndjern på og har fjernet kuglebadet. Julian, hvad laver du? Bare rolig, Emma, du skal nok få betalt for det, du har gjort, på den ene eller den anden måde. Men Julian, hvor er det godt, at du har tjekket det hele for sikkerhed, og hvor er det godt, at vi nu ved, at det er farligt. Yes, Julian er sikkerhedseksperten her i huset. Jeg skal nok passe på de små. Hvad sker der lige her? Jeg er lidt, nu er jeg lidt bange for, hvordan han har tænkt sig at hævne sig over for os. Pyt, men vi har fået vores rutsjebane tilbage. Jubi! Julian, kom nu ud derfra. Du har været en evighed på badeværelset. Det er min tur. Hanna, hallo, privatliv, luk lige døren. Jamen, Julian, det er min tur nu. Jeg skal virkelig, virkelig tisse. Hvis ikke du kommer ud nu, så går jeg ind på dit værelse og tisser. Er det måske det, du har lyst til? Ej, Hanna! Hallo? Det må du ikke. Stop! Nej, min tablet! Den gik i stykker. Ej, er det bare for meget, at han skal bruge så lang tid på badeværelset? Hanna, du har ødelagt min tablet! Hvad? Jeg har da ikke ødelagt din tablet. Jeg har bare været her.
Jo, se, du har ødelagt den. Det var dig, der fik mig til at tabe den. Oh, unger, vær lige stille. Jeg læser avis. Nej, Julian, den er da ikke ødelagt. Prøv at se, den virker fint. Du var lige ved at ødelægge den, Hanna. Jeg går tilbage til badeværelset nu. Hvad? Nej, du har allerede været derinde en halv time. Unger, hvorfor skal I skændes hele tiden? Fest i Playmobilby. Det kunne være fedt. Jeg tager ungerne med. Det vil de godt kunne lide. Hey, unger, kom ned. Jeg skal lige fortælle jer noget. Unger, kom nu ned. Jeg skal snakke med jer. Vi skal lave noget fedt i dag. Far, Hanna, hun forsøgte at ødelægge min tablet. Hvad? Nej, det gjorde jeg da ikke. Far, det gjorde jeg altså overhovedet ikke. Det var bare Julian, der brugte så lang tid på toilettet. Jeg vil bare have ham ud. Jeg har altså overhovedet ikke rørt hans tablet. Ej, men det er fint, unger. Og læg den nu bare væk. Kom med. Vi skal til fest. Og tag jeres badetøj på. Der er swimmingpool. Alle de andre fra byen kommer også. Yay, jeg elsker fest. Ja, men Julian, skal du ikke skifte tøj? Nej, far, du ved da, jeg altid har mit badetøj indenunder. Jeg er altid klar på badefest. Ej, undskyld, I lige skulle vente. Jeg er klar nu. Jeg har også badetøj på. Var der mange mennesker. Og nogle, vi kender også sikkert. Det er mega fedt. Tak, far, fordi du tog os med hertil. Prøv at se, der er en strand med en stor rutsjebane. Ja, det er mega fedt. Og prøv at se, rutsjebanen går lige ned til swimmingpoolen. Ej, jeg glæder mig allerede til at prøve det. Ej, pariserhjul. Jeg elsker pariserhjul. Og hey, er det onkel Stefan? Onkel Stefan? Hey, unger, onkel Stefan, hvor så I ham henne? Unger? Hanna? Julian? Hvor er I henne? Nej, I må ikke blive væk. Claudia, hun bliver så vred på mig. Hej, Steve. Det er da dejligt at se, du er også her. Hej, Julian. Ja, jeg er også kommet til sommerfest i dag. Fedt. Kom lige med. Jeg har lige set onkel Stefan. Vi skal over hilse på ham. Undskyld. Julian Smith. Selvfølgelig skal jeg også møde dig på min fridag. Hej, herr Johnson. Vi ses på mandag i skolen. Nå, kom, Steve. Lad os lige finde onkel Stefan. Han var lige herovre lige før. Hej, venner. Er I også til sommerfest i dag? Ja, det er mega fedt. Og man kan købe candyfloss. Har du set det, Anne? Ja, og lad os lige prøve at gå rundt og over til swimmingpoolen måske. Ej, ja, det er mega fedt. Jeg skal lige finde min far. Far, hvor er du henne? Hanna, Julian, hvor er I blevet af? Hej, svigerfar. Hej, svigermor. Hej, Martin. Hvor er børnene henne? De går lige rundt for sig selv og kigger på tingene. Okay, jeg glæder mig rigtig meget til at se dem her. Jeg har savnet dem i den her uge. Far, hvor er du henne? Julian, hvor er du? Ja, så går jeg hen og køber en af de der candyfloss, som de andre snakkede om. Jeg skal have været den største candyfloss. Hallo, unge dame. Hvad kan jeg gøre for dig? Jeg vil gerne købe en stor candyfloss. Okay, den er måske lige stor nok til mig. Men den smager godt. Hanna Smith. Ja, selvfølgelig er du også til fest. Hej Max. Sjovt at se dig i dag også. Jeg smutter igen. Jeg skal lige finde min far. Og Julian, de er blevet væk. Hanna, hvad laver du? Det klister. Jeg har lige fået ordnet mit hår, Hanna. Er du mere klar, hvor dyrt det er? Max, hvad sker der? Hvor er du henne? Hvorfor er du blevet lyserød? Hanna Smith. Selvfølgelig er det din skyld. Er du klar over, hvor dyrt Max tøj er i dag? Mor, få mig ud herfra. Det klister, og det er sødt. Jeg skal nok prøve at hjælpe dig. Jeg kan ikke se noget. Mor. Max, lad os få dig afsted til lægen med det samme. Det er for farligt, det her. Mor, mit tøj er ødelagt. Mit hår er ødelagt. Okay, jeg smutter bare nu. Hej. Sådan. Swimmingpool. Hej, Julian. Jeg kan ikke lige komme op. Jeg har glemt mit badetøj. Det er okay, Steve. Jeg kommer ned til dig. Jeg tager rutsch. Hey, hvad laver ham derovre? Stjæler han tasker, eller hvad? Ja, han gør. Han tager tasker fra damerne, uden at de ser det. Det er lige en opgave for agent Julian. Afsted!
Hvad laver du, Julian? Hvorfor faldt du så hurtigt ned? Der er en mand, der stjæler tasker fra damerne. Vi må have fat i ham. Kom nu, det er en opgave for agent Julian og hans makker. Ja, yeah, jeg elsker en godt eventyr. Kom så, afsted, vi må holde øje med ham. Er det ikke farligt? Nej, overhovedet ikke. De unger, hvor er de henne? Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Hej David. Du har vel ikke tilfældigvis set Julian og Hanna? De er blevet væk. Jeg kan ikke finde dem. Nej, det har jeg ikke, Martin. Har du prøvet at gå op på rutsjebanen, så kan du måske se dem. Det er helt deroppe. Det var en god idé, David. Det vil jeg prøve. Tak skal du have. Og hils lige din søster og din mor, når du ser dem. Det skal jeg nok gøre. Hej, hej. Hej, Julian. Jeg har let efter dig overalt. Hanna, vi er ved at følge efter en tasketyv. Kom, du følger med os. Agent Julian fører an. Han ikke slippe sig syne. Hvad? En tasketyv? Ja, Julian, det kan du da ikke alene. Okay, jeg hjælper. Undskyld, dame. Jeg bliver lige nødt til at låne trappen. Jeg skal op og lede efter mine børn. Er det okay? Ja, selvfølgelig. Jeg venter bare. Igen. Okay, heroppe burde jeg kunne se, hvad der foregår. En lille dame. Det ser ikke så godt ud. Sandkassen. Nej, der er de heller ikke. Badedyret. Nej, det er vist heller ikke dem. Og der er de. Og de er sammen med Steve, kan jeg se. Unger, vent lige på mig. Jeg kommer ned til jer. Hvad nu det? De er sammen med politiet. Nej. Tusind tak. Hvad laver de? Vi kunne aldrig have fanget tasketyven uden jer. Nej, unger, jeg kommer og redder jer. I må ikke sige noget til politiet. Hvad sker der? Dine børn, Martin, har reddet os. Far, hey, det var godt, vi fandt dig. Unger, hvor har I været, og hvad laver I? Hvorfor er I sammen med politiet? Julian har fanget en tasketyv til os, og uden ham kunne vi ikke have fanget ham. Hvad? Har du hjulpet politiet? Ej, godt gået. Godt gået, Julian. Hanna, jeg kommer efter dig, og jeg skal nok hævne mig. Far, Julian, skulle vi ikke gå over i svømmepoolen? Det kunne være sjovt. Jo, kom, lad os gå afsted. Det bliver mega sjovt. Afsted med os. Yay! Sommerfest i Playmobil bliver bare for sjovt.